gået Skyrim-intro øh, til denne her fjerde part, øh, som vi har valgt at dele den op i, selvom jeg tror egentlig, vi sagde helt oprindeligt, at der kunne ville være tre dele af den her. Men det er egentlig fordi, at part 4 her er slet ikke så forelæsnings-, forelæsnings øh, Part 4 her handler om, at vi skal diskutere etikken i stedet for. Det er lagt op til, at I selv gerne skulle kunne diskutere. Jeg vil opfordre til, eller Tessa og jeg vil opfordre til, at I bruger jeres nye Discord-samtalerum, øh, til måske faktisk sågar og snakke med inde på talekanalen, eller måske bare skrive sammen i forhold til nogle af de her ting, der kommer i løbet af, øh, når videoen her er blevet set. Fordi det giver bare mere mening at diskutere etik, i stedet for bare at sidde og tænke over det. Fordi ofte vil I jo se kvag det her polycentriske aspekt, vi har diskuteret et par gange nu, at de vil have forskellige holdninger, forskellige måder at udlægge argumentet, forskellige måder at sige, hvad, hvordan ser man egentlig det nytte etiske regnestykke i det her? Eller hvad er det for nogle empiriske eller kategoriske imperativer, man kunne sætte op her? Eller hvad er det for nogle dyder, der er i spil? Eller i sidste ende, hvordan apati, empati, eller måske faktisk den her øh, apatiske sådan brugersituation kan forstås i de her ting, man kan diskutere. Øh, vi kommer til at gøre det sådan, at jeg har taget et par cases, og vi diskuterer en her på tavlen eller i videoen, øhm, og så kan vi tage resten øh, opgaven i forhold til øh, den tager I selv øh, ind på Discord. Og er velkommen til selvfølgelig at kontakte til sig og jeg også på Discord, hvis der i har nogle spørgsmål eller har nogle, den her den kan vi blive enige om, så kontakt os endelig, og så diskuterer vi den sammen. Men øh, den første case, jeg synes vi skal tage her, det er selvkørende biler. Det er ikke umiddelbart sådan et øh, klassisk indimedia. Det er nok ikke lige det, mange sidder og drømmer om at komme ud og arbejde i, men der er rigtig mange med den type uddannelse, I har, der sidder som for digitaliseringskonsulenter både i det offentlige og i det private og sidder og rådgiver om og laver brugerstudier af hvordan er det, vi forholder os, når det er, at den her eksponentielle teknologikurve lige pludselig gør, at vi skal til at forholde os til sådan nogle dilemmaer af for eksempel hvad skal en selvkørende bil gøre i tilfælde ved, hvor der bliver nødt til at være nogen. Den, den kan ikke undgå, at der er nogen, der dør, for eksempel. Hele det spørgsmål, det er om, hvem der ligesom skal lade livet, det byggede MIT for nogle år siden, det her, der hedder The Moral Machine, måske nogle af jer kender den. Reelt set bare et visuelt øh, spørgeskema. Det er i sig selv en ting, man godt kunne blive lidt inspireret af. Øh, hvor man skal tage stilling til nogle scenarier her, hvad skal bilen gøre, hvis den lige pludselig får bremsefejl? Skal den fortsætte lige ud og dræbe den her blanding af øh, nogle voksne, en lidt overvægtig, et barn og en ældre person? Eller skal den svinge til venstre og tage livet af nogen, hvor der er måske et kønsbejers, men stadigvæk en gammel person osv.? Den laver alle de her ting, og man har et spørgeskema, der kører øh, derinde. Og de samler massive mængder af data på. Hvad er det for nogle reelt set etiske valg, folk de træffer her? Hvis det ikke kunne være anderledes, hvad vil man så gøre? Og hvad er argumentet for det? Så det her det er reelt set sådan en øvelse i, at uh, lave et uh, spørgsmål om, hvem skal hele tiden lede livet? Ikke? Uh, så der er sådan grundlæggende et spørgsmål om, hvorfor skal vi diskutere det her? Jamen der er jo sådan et perspektiv i, når vi får sådan nogle produkter, der er mere og mere autonome, jamen, kan vi overhovedet få nogen til at købe dem? Er der overhovedet nogen, der vil være bruger af noget, der potentielt i nogle situationer vil være tvunget ud i at træffe en maskinbaseret, en digital beslutning, datadrevet beslutning om, skal den slå dig ihjel i bilen, eller en fodgænger for eksempel? Øhm, og det, vi skal snakke om her, det jeg tænker, vi går igennem, det er, at jeg giver nogle, valg, nogle værdisystemer, nogle moralske systemer, kunne man kalde det, i forhold til noget af det, Tessa har diskuteret. Og vi kommer ikke til at diskutere de egentlige etiske dele. Det synes jeg, I selv skal gøre. Men bare for at give et eksempel på, hvorfor det her det er komplekst, og hvorfor det her det er noget af det, man har ansat altså rigtig mange, både tekniske, men også humanistiske øh, digitale eksperter til at faktisk at arbejde med inden for de sidste par år. Fordi et værdisystem kan jo være meget. Altså det kan være baseret på kærlighed, det kan være baseret på vanity, det kan være baseret på stort set alle slags følelser i hele registret. Ikke? Øh, og derfor så er det bare så interessant, når vi tilføjer den her robotautomatisering, som der bare sådan kommer til at fylde mere og mere og accelerere mere og mere, ikke, at hvad kan vi og kan vi ikke forstå det her ud fra? Øh, så derfor så har vi taget det som en case, ikke? at. Øh, så simpelthen sige, vi introducerer her vores AI. Vi kalder hende for Caitlin. og vi siger, at Caitlin hun er sådan en AI, der kan bruge data til at træffe beslutninger i hospitaler, i biler eller i andre sådan automatiserbare. Og det det hele det jo er, det er at vi sådan ligesom skal, skal spørge Caitlin hele tiden til, jamen, skal der være access eller access til de her systemer eller den her data eller de her beslutninger, vi nu gerne vil vil ind og, og træffe. Så øh, lad os sætte et værdisystem. Det første, det letteste, det er det rent emotionelle. Det er ligesom det, vi kommer til at behandle på her. Så lad os introducere nogle brugere her. Vi har en øh, knægt, han hedder Boris, øh, og øh, han er 16 år gammel, og Boris han har øh, to bedsteforældre. De hedder Pam, og de hedder Steve, øh, og de er begge to 75 år gamle. Og så må jeg begynde sådan at sige, hvis at. Øh, Caitlin nu havde muligheden for, at i den her selvkørende bil, at enten køre ind i noget med højre side, hvor at bedsteforældrene sidder, eller i venstre side, hvor bruge sidder, og dermed risikoen for, hvem af dem, der dør. Hvad skulle Caitlin så vælge, for eksempel? Og en af dem, den måde, man CPT sidder og diskuterer den her form for etik på, det er egentlig ved at tage sådan en økonomisk optik. Det er det rigtig, rigtig meget, den programmering i det her, det sidder og baserer sig på. Det er, at man har sådan en etik, der er økonomisk drevet. Ikke? Så man står og kigger på, når man... Øh, der må jo være noget med jamen, livskvalitet. Hvor lang tid har vedkommende allerede levet, og hvor meget har, mange oplevelser har de allerede haft. Der er også noget med sundhedsmæssigt. Jamen, en 75-årig koster de vores samfund mere i sundhedsomkostninger end en 16-årig. Ja, okay. Der er også noget med potentiale. Altså, sådan, kan en vokse op til at faktisk stadig yde noget økonomisk i vores samfund, øh, Versus nogen, der måske er gået på pension og det er Og så en sidste, det er sådan en geografisk ting, altså at sige, jamen, er der noget i forhold til det rent socioøkonomiske? Bor øh, Pam og Steve i et øh øh, kvarter, hvor det er folk, der har solgt deres huse, de er rimelig økonomisk selvstændige, så vi behøver faktisk måske ikke at koste mange penge i dem, som vi gør på en 16-årig, hvor vi stadigvæk har en, i hvert fald en million danske kroner foran os i forhold til at uddanne vedkommende af offentlige midler, for eksempel. Så der er mange af de her økonomiske rationaler. Så når man bliver sådan en, en AI her om at så siger, jamen, Caitlin, hvem skal vi vælge? Og der kunne man jo spørge jer. Ja. Prøv at tænke over, Hvem vil I reelt set på i det her? Allerede der, altså selv ud fra sådan en økonomisk logik, er det her svært. Selvom I godt kan se, at de fleste af de her værdisystemer fra det økonomiske, vil nok hælde til, at selvom at vi kommer til at slå to personer ihjel, vil vi nok vælge, ud fra en økonomisk logik, vil mange i hvert fald vælge, at sige, så hellere at slå to 75-årige ihjel, end at slå en 16-årig ihjel. Det er i hvert fald nogen, der argumenterer for. Men I kan allerede se her, at her der er en mængde spørgsmål. Sop, versus 1. Og så kommer alle værdierne i spil. Ikke? Et andet værdisystem, det kunne jo være sådan noget med, jamen, hvor sandsynligt er det, at noget kommer til at have en effekt på den lange bane. Og det er der fandme mange måder at måle. ikke? Men lad os ændre passagererne i bilen en smule. Lad os sige, at ham her Boris var før. Vi bruger sådan noget som intelligens som et potentiale for, altså er der en probability for, at den her person kan yde noget stort i fremtiden, og virkelig, virkelig komme til at, at betyde noget for verden, og lave måske korrære eller et eller andet. Men det viser sig, lo and behold, at Boris her, han er ikke verdens mest begavede dreng. Han har en IQ på omkring de 80, som er altså lige på grænsen til at være underbegavet. Ikke? Men i bilen, der sidder også som er Boris' fætter og Johan han har en IQ på 145 så er man altså på sådan et et very very much genius level more or less altså bare lige for at sammenligne ikke? så Barack Obama har en, en IQ på 145 vi skal ikke snakke om hvordan at vores orange klovn der lige pt. står og taler corona ned i USA stadigvæk Øh, estimeret til at have en vanuelt begavet omkring de 100, ikke? Øh, men på ingen måde et, uh, et exalted genius, som han har kaldt sig selv. Men ud fra den, ikke, altså, så kan vi igen have devisen af at sige, jamen, uh, Caitlin, him. Hvem skal vi slå ihjel af dem her? Og hvis valget var op til jer, hvad, hvad ville vi gøre? Vil vi sådan sige, okay, vi tager sgu den kloge, vi, vi skal have et samfund af kloge mennesker? Det kunne jo i hvert fald være det nytte etiske argument. Og hvis det ikke kunne være anderledes, hvad fanden ville vi så gøre? Ikke? Altså det her, det er virkelig sådan en, det er fandme to børn, ikke? Øh, og vi står sådan, og det er nærmest en god, eller hvad hedder det, en, en god, dårlig, eller rigtig, rigtig, rigtig grim, beslutning, ikke? Så det er nærmest sådan en, og træffe sådan et valg her. Der er mange, når man kører et spørgeskema på den slags, er der rigtig, rigtig mange, der vil vælge den person med en IQ på 145, og så altså kunne man bare tage den lige sådan til sådan ja, er der andre udover Barack Obama? Jamen, så har vi også en som Jeffrey Dahmer, for eksempel, der er en af de mest notoriske øh, seriemordere i USA's historie. Så oh, shit, mand. Der er jo åbenbart lige pludselig noget med, at det her med, at man er klog, eller har en høj IQ, det gør jo også, at du har potentiale til at kan være manipulerende og, og gøre ting, som der ikke bare er godt. Så måske er det her med at øh, sige, at man skal redde den, dumme. Måske faktisk det rigtige her. Måske skal vi vi skal sgu bare have nogle flere borgere, sig. Nogle, der ikke er der, er de er lidt ufarlige og og kommer ikke til potentielt at at bygge et nyt biologisk våben eller en atombombe eller et eller andet. Så lad os endelig lad os komme af med med der. Det er jo et en anden måde at stå med argumentet, ikke? Der begynder at vise sig lidt at hold kæft, hvor er vi hurtige til at træffe en beslutning, og så lynhurtigt godt kan se, når vi får mere data, altså, ah, godt, det var sgu ikke så nemt, som vi troede. Og det bliver endnu værre, hvis vi ikke bare siger mennesker. Altså, hvad fanden forestiller os nu, at vi har et sådan noget, altså, preservation, altså at bibeholde, at sørge for, at verden går videre. Det står man jo og snakker lidt om i sådan nogle krisetider som det her, ikke? Men hvad fanden, hvis vi kørte rundt på savannen, ikke? Øh og valget stod stå mellem Boris, vores dejlige underbegavede dreng, eller det sidste næsehorn i hele verden? Den lader vi lige stå et øjeblik. Hvad vil man gøre? Vil man udrydde en hel art? Eller vil man udrydde en 16-årig? Hvad vil vi gøre? Hvem skulle ligesom have sparket her? Skulle det være Boris, der ligesom lige fik sådan en... Eller det sidste næsehorn. Trikspørgsmålet er selvfølgelig her, at, at, det, som vi ikke har tænkt over, det er jo, at jamen, hvis der kun er et næsehorn tilbage, så uddør de jo alligevel. Det, det håber jeg, at I steder tænker på. Ja, jeg kan, godt, jeg kan godt selv mærke, at de her lydeffekter, de begynder at være træ nu. <laughs> Nå. men man kunne jo gå ind og så sige, okay, hvis der kun var en utroet bestand af noget, jamen hvad vil vi gøre der? Altså er mennesker altid det vigtige? Det er jo rigtig det, der er spørgsmålet her. Og når man begynder at stille sådan et spørgsmål om, hvad er vigtigt ved mennesker, så kan vi blande endnu et komplekst værdisystem ind i diskussionen. Og det er sådan noget som religion, for eksempel. Shit, shit, shit. Dem, der sidder og bygger de her algoritmer, eller træffer de her beslutninger, enten har de jo en eller anden religion, de er vokset op med, eller tror på, eller også er de i hvert fald vokset op i et land, hvor en eller anden given religion, har betydet rigtig, rigtig meget for moralsystemet. Så det vil sige, selvom man ikke er religiøs, selvom I ikke nødvendigvis er religiøse, jeg er der sidder her i lokalet, så de fleste af jer er vokset op i, i, Danmark, baseret på en protestantisk kristen moralsk etik, det vil sige, sådan, vi smører ærmerne op, vi arbejder. Vi tror ikke på, at man, kan få noget givet, eller man bare skal lægge ansvar over på andre institutioner. Det er derfor, vi er meget samfundskritiske, men vi også stoler på vores politikere, fordi de er ligesom os, i øjenhøjde. Ikke? Sådan klassisk protestantisk logik, der ligger der. Og det er der jo også andre lande. Men der vil også være folk med andre moralsystemer fra andre religioner, der er i spil. Så øh, hvis jeg nu tog øh, en ortodox øh, jøde som Jeremy, og så havde har faktisk været elite programmer på Caitlin. Men øh, eller hvad hedder det lige, designer, han har designet hele beslutningshierarkiet her. Men det beslutningshierarki, det havde vi outsourcet til et, øh, nogle dygtige programmører, hvor Samir blandt andet sidder i Mellemøsten et sted, og har så programmeret det her designede hierarki over i vores AI på Caitlin. Og hvis vi så vender tilbage til før, at vi har Pam og Steve, øh, bedsteforældrene til Boris, mm, som der er af jødisk oprindelse, Åh, shit, okay. Vi har, er der nogle værdisystemer der, hvis det ikke kunne være anderledes? Øh, og hvad, hvis vi genintroducerede Boris, og så sagde jeg, at Boris han har en, en kæreste, der har haft delt nogle øh, radikale islamiske øh, billeder på nettet. Uden måske nødvendigvis at være, øh, have noget ondt med det, men måske bare leve i en filterboble, og ikke har opdaget, at det her det er faktisk et... et øh, et, et galt spor at være ude i. Åh, oh, jamen okay, jamen, vi, kunne, ja, vi kan da også sige noget kristent i spil, ikke? Altså hvad så med Johan her, øh, som der ikke er blevet dybt, øh, øh, selvom at hans forældre er katolikere, og oh, hey, den er ikke god, den der. Hvad sidder bare alle de her værdisystemer? Hvis det ikke kunne være anderledes, hvis det skulle være en af de her fire i bilen, og vi ved, at der er folk, der også har religiøse baggrunde, moralske kompasser, der på en eller anden måde har skulle sidde og træffe de her beslutninger altså så tror jeg ret hurtigt at, at vi kommer ind i sådan en situation hvor at vores stakkels uh, Caitlin her simpelthen bare ender med at uh, at blive rundt forvirret det er vanvittigt komplekst hvis vi begynder at kombinere det her med religion det her med den økonomiske linse det her med probability systemet preservation og vi kunne tilføje flere så er vi altså bare ude i sådan et at Caitlin nok stiller og roligt bare springer i luften og helt og alene opgiver sit ærne. Ikke? Øhm, men det er ligesom det. Den her diskussion skal give os. Ikke? Vi skal kunne tage de her diskussioner. Vi skal kunne gå ind og stille både why why not. Og vi skal gerne så også kunne tage de her logikker af vores etiske teorier og øh, redskaber og så sige, hvad fanden kan vi bruge dem her til? Og hvordan i sætter vi? Og hvordan indgår vi i en debat om det her? Og heldigvis... Så øh, selvom vi ikke sidder sammen nu, så kan vi gå i work-work-mode work, work her. Ind på MIT's moral Machine, der er der to af den her slags øh, ja, visuelle spørgeskemaer. Den ene den handler om selvkørende biler, og den anden den handler om donationer. Hvem vil vi donere 100 dollars, altså lige under 600 danske kroner, 550 danske kroner, til? Uh, ud fra nogle forskellige valg og nogle forskellige præmisser, og Moral Machine, den giver os ikke sådan svaret på, hvad der er det rigtige at gøre. My Goodness, den her med donationerne, den går ind og prøver at vise os, hvordan vi optimerer nytte, så den har sådan helt klart utilitaristisk grundlæggende sådan, altså optimeringssigte. Uh, Men det, vi vil foreslå, I gør nu, det er gerne på Discord, gerne i grupper, gerne bruge de her samtalekanaler til at snakke sammen potentielt om det, det er at prøve at køre de her moral machine øh, scenarier igennem. Diskutere bagefter jeres valg. I får et overblik over, hvorfor nogle valg I har truffet til sidst. Og prøv at diskutere. Jamen, kan man tage sådan et utilitaristisk, altså et nytteetisk, eller et pligtetisk, eller et dydsetisk øh, diskussion? Kan I bruge begreberne, når I snakker om, hvorfor I træffede nogle valg, eller hvorfor den ene af scenarierne var lige den, I, I tænkte mest over? Og, øh, kan man også kigge på det ud fra sådan apati, sympati og empati. Kan man sige, okay, hvis man skulle træffe det her valg, eller få det systemet til at gøre det her, jamen så er det baseret på, at man burde vide det og det og det her. Altså hvad er det for nogle reelt set værdisystemer, vi skal afdække? Hvad er det for en viden om brugerne, vi skal have for at træffe vores valg? Og så punkt 4. Hvis I får blod på tanden til det, og synes det her det er interessant, så er der også en mulighed for, at man kan prøve at designe sine egne af de her Scenarier. man kan simpelthen bygge sine egne dilemmaer derinde så det er opdraget, nu prøver vi lige at hoppe ud her kan I se her, at øh, sådan her ser Moral Machine ud og øh, My Goodness den ligger herop, den ser sådan her ud når man kommer ind, der er en lille intro man kan se, der er nogle instruktioner man kan læse omkring præmisserne for det og så starter det ellers øh, bare op vi får et scenarie vi kan få nogle descriptions her og man kan få lidt hjælp, hvis jeg har brug for det. Og så vælger man ellers. Og så kører den der derfra. I kan se, at den er ret hurtig. Der er ikke så mange, man skal vælge her. I forhold til den med bilen, der skal man igen ind på Moral Machine, og så det her nede i bunden. Start judging her, man vælger. Og jeg vil anbefale, at I lige trykker show description. Så I lige får, hvem er det egentlig, den foreslår, hvad er det bilen, den gør her. Og så vælger vi Jamen, er det bilisten selv, eller er det lægen? kan se her. Jeg vælger, så tager jeg den sgu. Rup. Og så får vi ellers de her forskellige, og I skal køre igennem. Der er 13 her. Mm, ja, vi tager. Vi kører sgu lige ud. Bum, der er den der. Når I er færdige, nu forlader jeg den lige her. Så igen, hvis at I gerne selv vil prøve at designe et scenarie, kan man hoppe op her op i toppen, I kan se heroppe. Og så kan vi sådan set begynde at vælge forskellige slags pedestrians. Vi kan vælge, hvorfor nogen skal det være, for eksempel kan den køre over for rødt, eller hvad skal der ske? Hvor mange, hvor mange bliver indjørt, hvor mange dør, hvor mange er vi usikre på? Og så kan vi vælge aktører her, ikke? Og så kan vi give scenariet et navn. Til videnskabsteori. Og så kan vi submitte det. Og så kan vi sende linket. Og hvis I nu designer nogle af dem her selv, så kunne det jo være rigtig sjovt, hvis I submittede linket her, inde i Discord. Og så kan vi jo kommentere på hinandens øh, scenarier derinde. Så det er, øh, det er sådan set opdraget for nu. Køre opgaverne igennem. Vi er nu nået igennem de her fire dele af sidste videnskabsryk kursusgang. Tessa skal også gennemgå øh, noget eksamensopgave med jer. Og så er der jo en kursusgang efter, øh, at I har afleveret opgaven. Forhåbentlig gav det her mening. Ellers så som sagt, øh, hop ind forbi øh, Discord og hive fat i os derinde. Diskuter gerne med hinanden. Husk, altså det her det er uncharted waters for de fleste af os, at skal køre undervisning sådan her. Men det er vigtigt, at de også får diskuteret med hinanden, selvom vi godt ved, at I har travlt og også er godt bebyrdet med opgaver allerede. Men øh, ellers så har jeg øh, ikke så meget mere at skulle sige for den her gang. Øh, det var sjovt lige at prøve at øh, køre undervisning på den her måde. Men øh, håber, det har givet mening, og I ikke er faldet i søvn undervejs, og at mine åndssvage lydeeffekter ikke har været alt for, øh, for dumme at høre på. Så øh, tak for den her gang. Og så tror jeg, at jeg kører at jeg zoner ud her med noget... Vi skal have soundtracket fra Doom.